I 2008 producerede hver dansker 800 kg affald. Det betyder, at der i 2008 blev hentet 4,4 milliarder tons affald. Det er et kæmpe problem for det danske samfund, da det koster mange penge at håndtere, plus det er et kæmpe spild af brugbare ressourcer. I Danmark bliver affaldet sorteret i 3 grupper. Omkring 69% bliver genbrugt, 23% bliver forbrændt og 7% bliver deponeret. I Danmark sorterer vi det affald, som skal genbruges efter 7 grupper. Farligt affald, glas, jern og metal, pap, papir, plast og PVC. Disse grupper er meget udbredte i privatlivet og industrien, så derfor er det meget naturligt, at vi genbruger det, som der er meget af i vores samfund. Det vi ønsker er, at den murbrok ikke skal være et spild, men en fordel for samfundet som økonomisk og et miljøvenligt aspekt. Spørgsmålet er nu, hvordan kan vi forbedre systemet og udnytte vores ressourcer bedre, og på den måde sænke presset på affaldssystemet, men også på miljøet? Mange idéer kommer på banen, og nogle bliver endda brugt kommercielt. Fjernvarme er f.eks. en måde at opvarme boliger, hvor varmen fra forbrænding af affald bliver udnyttet. Mange har taget skridtet videre for at forsøge at udvinde de ressourcer, der findes i vores affald. For eksempel i Frankrig har man lagt magneter under forbrændingsovnene, så de metaller, der eventuelt skulle være i affaldet, bliver udvundet og genbrugt. Det her er også en vigtig udvikling, for kigger man på den udvikling, der er i teknologien, vil man lægge mærke til, at mange af de råstoffer, som vi snakker om, bliver brugt i større grad, og derfor kommer vi hurtigere til at mangle dem, og hvad er svaret? Genbrug. Men for at vores fremtid bliver rigtig grøn, er det måske nødvendigt, at vi tager helt nye metoder i brug. Deponering er lige i øjeblikket vores største problem, da affaldet ikke bliver brugt videre. Og vi er sikre på, at ved hjælp af kemi, at vi kan finde nye løsninger, der kan hjælpe os med dette problem. Vi mener, at noget helt banebrydende vil komme til, plus at dette skal udvikles på naturens præmisser. Man kunne f.eks. forestille sig nogle helt specielle enzymer eller syrer, der kunne nedbryde plastik og efterlade som nogle ufarlige rester, som var lettere nedbrydelige for naturen. Det er ikke alle metoder, der er langt ude i fremtiden. Mange kemiske metoder anvendes allerede i dag, så f.eks. på denne figur, hvor kemiske reaktioner anvendes til at udvinde de brugbare metaller, der er i affaldet. Man kan derefter anvende metallet industrielt. Vi mener, at det er vigtigt at blive ved med at bruge tid og ressourcer på at forske i ting, som f.eks. kemiens muligheder inden for en bæredygtig planet. Det er sådanne idéer, der gør håndteringen af affaldet bæredygtigt og i sidste ende bliver jordens redning.